skruet så højt op, så det er ikke til at være inde i huset, medmindre man til at filme. Vi kan ikke se den. Jeg tror, vi har ikke en computer heroppe. Det havde vi ikke. Fanger du dem? Ja. Er der flere? Heroppe i... Ja. Det var meget sjovt, den måde, der blev kampen på. Ja, det er faktisk meget... Flere fluer og en myg. Godt ud, Dennis. Jeg har brugt et fad, så det er ikke en heste. Nej, det skal jeg faktisk være. Jeg er ked af det, jeg selv noget dårligt. Det mener jeg ikke. Forleden, du har sagt det hele tiden. Okay. Du er med til at hærte mig, ja. Der bliver du her med kinderne. Nej, det er bare fordi, jeg har fælden. Nu skal du være med at prøve det lille mand. Går det godt, Jacob? Ja, jeg har det rigtig godt lige nu. Det var faktisk også. Lige får du en cola og pizza. Nå, det er ikke der, hva'? Ja. Jeg er så sød. Vi tager en skil. Ej, jeg lapper meget foran. Det skal ikke blive så forvirrende for seerne. Du er rigtig dygtig. Von Lindstof! Hvad så? Vi er lige ved at optage, at vi har været i Sverige. Nej. Vi skal bare lige have den close up. Det går rigtig godt, Jacob. Ja, jeg håber, at vi er på det. Du tager det bare til at roligt. Er det en motorbremse, som vi kører på? Bare kør på gefyde. Det gør vi også. Jeg er bare kun rettet her. Der er meget bare bakke. Jeg tror ikke, jeg har kørt så meget bakke. Det er først, jeg har nogen, der kører i regn. Ja. Jeg har aldrig prøvet før. Er det sunket helt? Det er sådan en ponton, jo. Gode samaritaner, det er jo Jacob.
Vi sagde, nu passer nok med, at vi går ned, og det gjorde det faktisk. Er det dit holdets svar, det? Ja, det siger vi 20. Okay. Nej, så er det kun Johan. Så siger vi se. Ja, det er rigtigt. I har jo svaret. I sagde noget andet. I sagde Johan. Ja, I sagde Johan. Skal vi så op og drikke nu? Ja, de fire har sagt lidt. Hold helt stå på helvede. Er det min tur? Ja, må være. Og det er Johan, der bliver Det er nogle gange. Røg den af? Nej. Du har lige blive spidet af... Har lige til at tage det sorte af. Hvis jeg lander dig til mig også, ikke? Jeg tror, vi gik op og drikke. Vi venter lige, holder lige timer. Et baguette-flyt. Ja. På grund af den der film, du viste der. Okay, det er Der sjovt, var jeg kan ikke godt huske. en pige, der forsøgte sig med et baguettebrød. Formodentlig var hun løbet tør for dildo. Er det virkelig rigtigt? Det kan jeg Det slet er ikke huske. en sand historie. Og der var en, der blev søgt i baguettebrød. Ja. Næh, et baguettebrød. Det må jeg da sætte mig på. Mr. Baguette. Nu er noget Er vi klar? Der var med sådan en hummer op efter hun proppede op i bissen. En hummer? Jeg har set en, der sad på anhængertræk. Sådan en bil. Eller ham der manden fra Kina, der proppede sådan nogle ål op. Levende ål. Det er så frækt og romantisk. Og hvorfor kom egentlig til at snakke om det? Skål. Skål. Okay, næste spørgsmål. Bare se, det ryger jo. Hvad hed træneren for det danske fodboldlandshold ved VM i 1998? Bo Johansson. Det er ikke dit hold svaret på det? Jo. Er det det? Ja, ja. Så er det rigtigt. Spørgsmål nummer 7. Det er forkert, hvis du var også. Nej, det er, men de kan jo ikke sige det rigtigt forkert jo. Hvor mange nationer er repræsenteret i NBA i forhold til klubber? Nu venter jeg lige på Kim. Gør du det? Nu venter jeg lige på Kim. Gør du det? Du er bare ude på ryggen eller et eller andet. Du kører bare, Jakob.